Okay. Jeg tror, du filmer nu. Skal vi blive plads? Nej, det går sgu da ikke godt. Altså, jeg har ikke nogen muskler i mit ben. Du slider på dig. Du har ikke sokker på. Jeg skal altså sokker på. Okay, jeg har nogle sursokker her. De er rigtig lækre. Ja, de var helt nye. Ja. Det er bedre end tær, okay? Undskyld, men der fik jeg sgu en lille knejlak. Og tær og katte, det går ikke godt. Vi kan bare ikke få tæer. Vi skal have den her væk. Sådan. Okay. Jo, jeg kan. Okay. Du kan ikke bære mig. Jeg kan godt bære dig. Skal man ikke sådan gøre sådan pind-agtigt? Okay, lav dig pind. Du skal gøre sådan spænde. Okay. Jeg var bange for, at jeg rammer væk. Nej, fuck det. Okay. Jeg kan tåle det. Okay. Okay. Kan du ikke gøre? Kan du ikke gøre det? Okay, jeg har den kolder nu, okay? Så kom sådan langt, at jeg kommer på, okay? Okay. Er du med? Ja. Fuck, det går galt. Mit hoved var godt.